kreativt folkefærd. Men de har jo nogle enorme problemer med deres politiske system, med affølgen efter Castro-brødrene, for det næste lag er faktisk de hårde bananer. Og så har de en stor kloster her i USA, og 1 million exilkubaner. Nu skulle lige til at sige, det er jo ikke Jimmy Fald, der står i spidsen for Cuba, det er jo Raúl, ikke? Og hvad er det for nogen, der... Ja, Raúl har jo vist sig sådan nogle små, bitte svædeskrig, men generationen under ham, dem der er i 40'erne, de er altså mere betonkommunister end de gamle drenge. Og Cubas store problem er, at amerikanerne ejede 60% af Cubas erhvervsliv og landbrug og mange af de private boliger i 1959, da revolutionens triumf kom. Og det er der skøder på i Miami. Og USA har aldrig tilgivet eller accepteret nationalisering af amerikansk ejendom. Og det vil sige, hvis der kommer en tilnærmelse, en åbning, som Obama har talt om, ikke? Jamen på et tidspunkt så frygter mange kubanere, at det hus jeg bor i, der står så en amerikaner, der hedder Sanchez, der kommer fra Miami og banker på og siger, ud med dig, det er mit hus, her er papirerne. Det skal man løse på en eller anden måde. Og det kan man ikke løse som præsident ved at sige, det slår vi en streg over, for så vil Sanchez lægge sag an mod den amerikanske stat og vinde sagen. Det er et stort problem for en overgangsperiode, som vil komme, tror jeg. Du skildrer de her Miami-kubanere også på en måde, så det virker som om, at den nye generation har en lidt anden mentalitet end dem, der først kom til. Du har jo ude i 3. generation, ikke? Altså de gamle er ved at dø ud. Mellemgenerationen er jo sådan stadigvæk lidt i Miami med Castro-brødrene, ellers vil vi ikke have noget som helst. Det er dem, der forhindrer også på mange måder, der kommer nødhjælp efter orkanerne. Så har du en ny generation, der siger, vi vil gerne besøge Cuba, men vi er amerikanere, og jeg har ikke tænkt mig at flytte over i den forfaldende rodebunke, der kommer til at tage 50 år at bygge op, så man vil gerne besøge landet, men lad dem dog lave deres eget land, og vi har ikke den samme følelsesmæssige tilknytning til landet, som forældrene er bedsteforældrene. Og det ændrer jo det politiske landskab. Man kan se det også ved det amerikanske valg for første gang. Jeg ved ikke, hvor lang tid så stemte flertallet af eksilkubanerne faktisk på Obama, og ikke på den republikaner, der ellers altid har stået for den faste linje over for Cuba. Obama har jo lovet ikke at hæve blokaden. Det kan han ikke, det kan kun kongressen. Men at ophæve rejseforbuddet og tillade slægtninge at sende penge over til deres slægtninge. Det vil være et stort skridt. Og så har han sagt, at han gerne vil sætte sig ved et bord og forhandle med Raúl Castro.